kælderen. Nej, vi kan til det kontor ind til højre for helvede. Jeg skal lige... Vi giver dig fucking ret i kælderen. Så er det din kæft, mand. Gider jeg køre med på fucking lort. Godmorgen. Godmorgen. Jeg vil gerne lige, hvad hedder det... Jeg gider faktisk ikke være eftersøgt mere, Kasper. Jeg gider ikke være eftersøgt mere. Så, lige okay. så jeg vil faktisk gerne sige, at jeg er simpelthen voldtaget. Jeg er simpelthen bare skamvoldtaget en lille pige, Kasper. Beklager, du ved, hvad du skal. Nej, det gider jeg fandme ikke, der. Fuck, jeg skal væk herfra, man. Beklager, du opgive sagen. Ja, men det er sgu da fejl af pige. Jeg har ingen beviser, jo. Så tror du, vi fucking gider mere, mand. Okay, så giver mig dødsstraf for helvede. Så Og fucking tast. ja, det er også mig. Tag med ned til fucking kælderen. Ja, det er mig, der har givet jer bombetrusler. Tag med ham ned i Jeg har kælderen. givet... Nej, Kasper, vi skal ind på det kontor her. Tag fucking med ned i kælderen. Nej, vi kan til det kontor ind til højre for helvede. Jeg skal Vi lige... giver dig fucking ret i kælderen. Så er det din kæft, mand. Gider jeg køre med på fucking lort. Jeg skulle da have min dom for helvede. Hvor er du hernede i kælderen? Okay. Yes, tag lige med det her. Ja, det der for med fejl af pige, bare kan sætte mig ind på den måde der. Voldt, Anton, nej, jeg tør. Kan vi få en dommer til stedet? Jeg er lidt for stor. Jeg synes, det er ikke stor. Jeg er lidt stor. Men jeg er bare prøve at se. Bare hoften, der har. Alexander. Jeg tror ikke, der er nogen. Du kan desværre ikke få opklaret dit dom, men... Ja, det er mig, der har lavet dødstrusler. Jeg er fucking skudt af det menneske, jeg har set. Okay, 2 sekunder. Så jeg forventer en dødsdom. Og det hedder med knæppel, og ikke med skud. Ja, men så lige var der døderen. Det er fint. Jeg skulle sende dig billeder. Jeg gad ikke at have... Jeg gav ham 122 måneder. Hold da kæft. Du Hvor vil du over for? Det er 2 timer. Ja, det er 2 timer. Jeg beder om 3. Hvor vil du se, hvor vi kan køre om?